Velkommen til Mads Morph. I dag der skal du lære, hvordan du får den vildeste efterforbrænding efter din træning. Efterforbrænding. Hvad vil det egentlig basically sige? Efterforbrænding det er, hvor meget din krop den forbrænder, når du egentlig bare sidder derhjemme og slapper af i sofaen. Forestil dig, at du sidder hjemme i sofaen. Enten så kan du forbrænde næsten ingen kalorier, eller så kan du forbrænde rigtig mange kalorier. Og hvad er det, vi gerne vil? Vi vil gerne forbrænde rigtig mange kalorier, selvfølgelig. Så derfor, i stedet for bare at gå op og styrketræne, som vi plejer at gøre, så prøv at slutte din træning af med en god cirkeltræning, hvor du får pulsen rigtig højt op. Så i dag vil vi tage jer igennem en træning, som vi selv kører efter vores egen træning, for at skyde vores forbrænding helt op i vejret og få pulsen rigtig højt op. Den kommer til at bestå af 4 øvelser. Først og fremmest burpees, jump squats i TRX, derefter battle ropes, og til sidst shift. Det skal vi køre 5 runder af. Det bliver super hårdt, og lad os bare komme i gang med træningen. Det var de 5 runder. Prøv den efter den næste træning, og tag gerne en ven, som du synes skal prøve den her træning, for at virkelig få pulsen op. Den er god, jeg er done. Som man kan se, så sveder jeg. Men det var en god træning. Hvis du kunne lide videoen, så like den, hvis du føler, du kan bruge den. Ellers er der ikke så meget mere herfra. Mads Morph. Vi ses i næste video.